vi til at lege lidt med nogle jomfruhummer. Det er en af de allerbedste råvarer, vi overhovedet kan finde i vores danske farvande. Virkelig, virkelig lækker skaldyr. En fantastisk dejlig aroma og smag, den har. Og så er det en af de ting, som man alle kan finde ud af at få. De er friske altid, fordi når en jomfruhummer er dårlig, så er man ikke i tvivl. Kig på den. Friske, blanke farver. Ikke nogen sorte aftegninger rundt på skjoldene. Og en god, frisk duft af lidt havre, ja, hummer, hvis man kan kende den smag eller den duft, ikke? Det jeg gerne vil her, det er egentlig bare helt enkelt at simpelthen stege nogle hummer. Du kan gøre det på grill i en stålpande ude på grillen, eller også på en pande som her. Og sidenhen så tager vi lige og anretter dem op på et fad. Så bruger vi saften, som ligger nede på panden fra hummerne. Lige tilsætter lidt ekstra smør og lidt hvidvin og koger det ind som sådan en god napering, som vi kan hente hen over hummerne. Men først så skal vi lige bare stege dem stille og roligt. Det gør ikke noget, de får lidt høj varme, for de skal have kort tid. Sådan der. Så er der action i køkkenet. Svinger dem bare stille og roligt på den varme pande. Alt efter størrelse, så vil jeg sige, så skal sådan en hummer her, som den her. Nu har vi faktisk set, at han er ved at være færdig her. De skal have en 3-4 minutter ved høj varme herover. Fantastisk duft, det allerede giver fra sig nu. Og der ligger en masse dejlig saft fra hummerskallerne hernede i, og den skal vi altså lige have med. Koger panden af stille og roligt med lidt hvidvin. Og tager noget smør. Det kan vi godt bruge udtrykket rigeligt smør i det her tilfælde. Syren fra vinen, fedtet fra smøret og saften fra jomfruhummerne, det giver den her let orange sauce, beurre blanc ting. Så har du fået noget, der hedder minder om en dejlig jævnet sauce som det her. Helt perfekt lækker. Sådan der. Og igen kan man lige smide citron ved, specielt nu, hvor vi har været ude at lege så meget med smør, som vi har. Så er der nogen, der synes, at det er dejligt med lidt syre til. Grønt er godt for øjnene. Jeg har taget lidt dild her. Det kunne være hvad som helst. Men i hvert fald stegte jomfruhummer, hvidvinsbeurre blanc og citron. Velkommen.